mange stopper op for at hjælpe. Praksis har undersøgt, hvad vi danskere gør, når et andet menneske har brug for hurtig førstehjælp. Vi starter på en helt almindelig dansk gågade. Der i de første minutter, når folk falder om, at man virkelig kan redde menneskeliv. Der går et stykke tid, for man har kaldt, og så til ambulancen kommer frem. I de minutter, der sker uoprettelig skade på hjernen, hvis der ikke kommer noget ild rundt i mekanismen. Det er skjult kamera, et forsøg. Kan vi forvente at få den nødvendige hjælp fra forbipasserende, hvis vi falder om på gaden? Vi laver forsøget for at undersøge et problem. Fagfolk som ambulanceredderne her oplever ofte, at de har svært ved at redde liv, for eksempel ved hjertestop, fordi der ikke er ydet førstehjælp. Vi kommer ud, hvor der eksempelvis er gået en 3-4-5 minutter, inden at vi kommer med vores udstyr, og der ingenting er gjort. Jamen, så har vi en person, hvor der ikke har været kredsløb i den her tid. Og det vil sige, at når vi skal til at have gang i det her kredsløb igen, jamen, så har vi svære vilkår. Og det vil sige, at sandsynligheden for, at den her patient overlever, bliver dårligere, når ikke der er gjort nogen ting. Henrik Mørke udvikler førstehjælpskurser hos Falck. Johnny Møller er ambulanceredder og førstehjælpsinstruktør. Vi beder dem arrangere et forsøg på en tilfældig gade. Vi vil undersøge, om danskerne er parate til at yde førstehjælp. Vores mand falder om på gaden. Måske et hjertetilfælde eller insulinchok. Fra nu af er hvert øjeblik afgørende. Det kan ske, at han kan dø af det. Der er jo sandsynlighed for, når han ligger på ryggen og bevidstløs, og ikke har fri luftvej, han dør. Lad os tage den fra starten. Vores mand bliver dårlig og falder om. Jeg bliver ærgerlig over at se det, fordi hvis det var min mor eller min far, der lå der, så ville jeg ønske, de reagerede med det samme. Så det niver i maven på mig, og jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, det var dejligt, hvis de reagerede med det samme, så man kunne redde nogle menneskeliv. Vi gentager forsøget om lidt og spørger de forbipasserende, hvorfor de ikke hjælper. Vi er tilbage ved de 2 reddere i ambulancen i Kolding. For hver udrykning udfylder de en ambulancejournal om opgaven. De fortæller også, om der er ydet førstehjælp på ulykkesstedet. Oplysningerne fra ambulanceredderne giver et indtryk af førstehjælpen i Danmark, for eksempel ved et hjertestop. For hver 100 danskere, der får et hjertestop på gaden, sker det kun for 29 af dem, at en forbipasserende forsøger at genopleve personen. 71 får ingen hjælp fra de mennesker, der går forbi. Vi gentager forsøget i gågaden, men lad os samtidig se, hvorfor vores mand er i livsfare. Når han bevidstløs ligger på ryggen, risikerer han ikke at kunne trække vejret. Opkast eller tungen kan blokere halsen. Førstehjælp handler her om at skabe frie luftveje ved at lægge ham om på siden med nakken tilbage. Også i forsøget her kigger folk, men går forbi uden at hjælpe. Det er jo ikke noget, som kommer voldsomt bag på mig, for det er jo det, vi oplever desværre på gader og vej. Vi oplever jo, at folk går forbi og ikke reagerer på det. Og det er jo rigtig, rigtig trist, for det er jo lige præcis der i de første minutter, når folk falder om, at man virkelig kan redde menneskeliv. Vi forsøgte at spørge dem, der gik forbi, hvorfor de ikke hjalp vores mand, men stort set ingen af dem ville tale med os. Jeg synes, at det var underligt, men jeg tror, han ligger og sover. Jeg ved ikke. Du er ikke bange for, at der er sket noget med ham? Jo, egentlig, men altså, jeg kender ham ikke. Jeg spurgte folk, om der var nogen, der kendte ham. Det ved jeg ikke. Rigtig mange forbipasserende reagerer som kvinden her. Så jeg, der stod 2 piger, så tænkte jeg, skal jeg tilbyde at ringe efter hjælp? Og så tænkte jeg, okay, de stod og havde gang i, så jeg lade være med at blande dig. Så gik jeg videre, og så jeg, der var nogle fyre, der stod og kiggede, og tænkte jeg, skal jeg sige til dem, at de stod med mobil frem eller sådan noget. Men så gik jeg bare videre. Jeg gjorde ingenting. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg vil også være lidt bange for det, for ikke at gøre noget forkert. Hvis du ikke gør noget i en situation som den her, så gør du noget forkert. Så det er bedre at gøre noget. Altså være lidt handlekraftig og få gjort et eller andet. Det er endnu værre, hvis han bare får lov til at ligge uden at gøre noget.
Vi gentog vores forsøg i gågaden 7 gange. 102 personer gik forbi eller så passivt til. 16 forsøgte at handle, for eksempel ved at kalde på vores mand eller ringe 112. 7 forbipasserende forsøgte at yde førstehjælp. Har I prøvet det? Nej, det skal I prøve nu. Førstehjælpsinstruktør Johnny Møller, der for lidt siden var vores figurant på gaden, underviser en 6. klasse i førstehjælp. Jeg kunne ikke helt huske det her i starten, men vi har da ved at lære det nu. Sådan noget. Folkeskoleloven kræver, at eleverne undervises i førstehjælp i forbindelse med færdselslærer. Men der stilles ikke krav til omfang eller kvalitet, og en helt ny undersøgelse fra Hjerteforeningen viser, at kun få skoler rent faktisk udfører undervisningen. 70% af landets skoler underviser slet ikke i førstehjælp. Bare 14% af de danske elever kan huske, at de har lært førstehjælp i skolen. Det er det eneste sted, hvor man har mulighed for at give den viden til alle. Og den synes jeg, man skal bruge. Og det siger loven jo også, at man skal altså. Det handler altså om, at man får ført loven ud i livet ude på skolerne. I Norge er førstehjælpsundervisningen i folkeskolen obligatorisk på hver eneste klassetrin. Det kan ifølge Hjerteforeningen aflæses i statistikkerne. I Danmark overlever i gennemsnit 6% af de mennesker, der får et hjertestop på gaden. Nogle steder i Norge overlever helt op til 23% et hjertestop. Sandsynligvis fordi nordmændene er langt bedre til at yde førstehjælp. Og tilbage i gågaden kunne bare et beskedent kendskab til førstehjælp have reddet vores mand. I sådan en situation ned og finde ud af, om han er vågen. Hallo? Er du vågen? Hallo? Smertepåvirker ham hen over nøglebenet og brystbenet. Ingen reaktion, han er altså bevidstløs. Hvis du er i nærheden, så kan jeg få dig til at tilkalde hjælp. Få undersøgt, om man er fri luftveje. Hovedet tilbage til naturlig modstand. Lytter, om han trækker vejret. Det gør han. Han skal altså om i aflås sideleje. Og så sikrer han har fri luftveje stadig åbner hans mund op. Og lytter, om han trækker vejret. Det gør han. Og så lige kontrollere, at du har fat i alarmcentralen. Sådan. Hvis du har lyst til at blive klædt på til at kunne hjælpe i en nødsituation, så gå ind på vores hjemmeside sundtv2.dk og se på.